Hej fodboldfans, velkommen tilbage til endnu en ny forudsigelse. Vores Oracle Diamond er klar igen. Hvad har vi i vente for jer i dag? Vi har på denne side Danmark, strategerne med en meget, meget stærk vilje til at vinde. Og på den anden side måske overraskelsen ved dette EM Slovenien. Hvad vil Oracle vælge? Sandhedens øjeblik. Hvad vil Diamond vælge? Kom nu Diamond. Hvad vil Oracle vælge? Hvad bliver det? Danmark eller måske en overraskelse med Slovenien? Det ser ud til at blive en sejr til Danmark. Strategen med et meget stort hjerte. Det er Danmark, mine damer og herrer. Vi kan forvente en fantastisk præstation fra det danske fodboldhold i dag. Her var vores forudsigelser for EM. Lad os vide, hvad du synes om vores forudsigelser. Synes godt om dem på sociale medier, og for hver ordre I placerer, får I en sådan flot plakat med for at deltage i vores underliga. Opret sjove egne puljer for at konkurrere med enhver kvægavler i Europa. Selvfølgelig tilbyder vi også nogle sjove præmier, men det allerbedste for jer er, at vi har fantastiske EM-tilbud, som I vil blive endnu gladere for. Held og masser af sjov.